Jeg har valgt den internationale linje på Klank Efterskole, fordi at det er en spændende udfordring. Og så også fordi det er sådan en lille klasse, så vi har et rigtig godt sammenhold. Det er fedt at lære at bruge engelsk som et hovedsprog, og vi arbejder meget globalt, og det kan gavne mig meget fremtiden. Det kan godt være en udfordring at huske de forskellige begreber i math and science, men det bliver hurtigt nemmere. Jeg synes, det var mega fedt at tage til Skotland, fordi vi kunne selv vælge nogle af de ting, vi ville gøre. Det var bare mega hyggeligt at være sammen med hele klassen og snakke engelsk og kunne prøve det faktisk ude i den engelske verden. International linje på Klank Efterskole er et spændende alternativ til en almindelig 10. klasse. Elever og forældre spørger tit, jamen har man overhovedet tid til at gå på efterskole så? Og jo, det har man. Der er masser af tid til både spændende valgfag, der er masser af tid til linjefag, og der er masser af tid til efterskolelivet.